hvor sej du er. Jo, du er rigtig god. Jeg vil også skilærer. Og nu er Danmark en dig. Ja. Og jeg er også lærerne. Ingen af mænd kan plove. Jeg så faktisk en gang, da han blev ned, så tog han lige Marinus, var det sjovt? Ja. Var det godt at have en skilærer? Hvad? Var det godt at have en skilærer? Mor, jeg vil gerne have en mere skilærer. Jeg vil gerne blive her. Mor, jeg vil gerne bo her. Hvad var det, jeg sagde til dig, da du ikke ville ind til skilæreren? At jeg skal. Og hvad sagde jeg til dig, hvad det ville ske, når det var, jeg kom og hente dig? At jeg gerne vil igen. Ja, så vil du gerne blive her, ikke også? Kan du vinke til kameraet og sige farvel? Farvel.